Christian, 1-1 på udebane mod Superliga-nedrykkerne. Er det ikke godt nok? Jo, som udgangspunkt er det godt nok. Men efter jeg har set det også i 90 minutter, kræver det 10 muligheder for at score mål. Og de har, jo det de scorer, har de en halvstor chance. Så synes jeg, vi havde fortjent at vinde stort. Altså, vi spiller. Det er tæt på det bedste, jeg har set, mens jeg har været cheftræner. Når man tænker på, hvilket hold vi spiller mod, der er kommet ned fra Superligaen. Så meget, meget tilfreds. Du sagde sidste søndag, at I var gode på udebane på store stadion. Hvad er det, der gør, at I bliver så gode? Jamen, der sker et eller andet med os, når der er tribuner hele vejen rundt, eller næsten, og banen er gode, og nye omgivelser. Vi reagerer godt på gode, nye ting. Og det er jo en masse spillere, der er sultne. Og det er en masse spillere, som sidste år fandt ud af, at de godt kunne være med på det niveau. Og det ser man også i dag. Altså, jeg synes, der er et hold på banen af det også. Så jeg behøver faktisk ikke sige så meget, når jeg holder taktisk oplæg. Spillerne er klar 100%. Fans fra FC Helsingør var med igen i dag. Hvad har du sidst? Jamen, det er imponerende. Der sidder tæt på 50 fans, som tager afsted samtidig med os i morges. Og det er jo dem, man hører mest, når vi spiller. Så stor cadeau til vores bagland, der støtter op omkring det, vi laver. Hvad har du lært af den her kamp? Jeg ved ikke, hvor meget jeg har lært. Jeg har fået indblik i, at vi faktisk har niveau på stort set alle pladser. Og som deres træner sagde i optakten, der er flere af mine spillere, som har Superliga-niveau. Altså det har de virkelig, når vi kan levere på det her niveau. Så vi har slet ikke set det maksimale af det her, vi præsterer. Så jeg får bekræftet, at meget af det, vi laver, det er godt. Men der er stadig lang vej. Hobros træner sagde før kampen, at mange Helsingør spillere havde højt niveau, men der havde ikke noget overlæggerne endnu. Hvad synes du om den? Jeg er enig. Altså, jeg arbejder med dem her hver eneste dag, og vi prøver at finde unge talenter, som er kommet lidt i overskud i Superliga-klubber. Og når man kan kombinere de her små ting sammen, og tage den der sult, så når man er så langt. Og så har vi er talentfulde spillere, og vi prøver hele tiden at blive bedre fra uge til uge. Er det en holdpræstation, eller er der på spillere, du vil fremhæve i dag? Nej, det er en holdpræstation. Jeg synes, vi spiller alle sammen godt. Altså, vi er til stede. Både når vi har bolden, og når vi ikke har den, og så synes jeg, vi reagerer godt på at komme bagud. Altså, det er ikke let at have bolden så meget, og så mange chancer. Og så kommer man bagud lidt tilfældigt, og så er det op ad bakke. Og der viser alle, at de ved de her ting. Og man kan sige, når man har hjertet med sig i det her, som vi går og foretager os, så jeg kan ikke forlange så meget mere. De gjorde præcis, som de skulle i dag.